så kan du lære, at det ikke er i orden at overfalde gamle damer. Prøv nu at høre efter. Jeg er uskyldig. Jeg prøvede jo bare at... Du kan gemme din snak, til at du kommer ind til dommeren. Fucking fat svage politi. Kan du ikke høre, sorte? Jeg sagde, du skulle tie stille. Nu skal jeg sætte dem ud og lægge en nære arm. Forstod du den? Fordi at du er sort. Ja, jeg er ikke døv. Jeg mistede min lugtesans for et par måneder siden. Ja, det forklarer en hel del. Jeg hedder forresten Tom. Men du kan bare kalde mig Tom, den totalt lækre fange. Jeg tror bare, at jeg holder mig til Tom. Og hende, der ligger derovre, hun hedder Rosa. Bare rolig, hun kan ikke tale. Men hun kan godt finde på at bide. Ja, så. Hvis vi skider for mange i gangen, bliver toilettet tilstoppet. Så husk ikke at sende for mange afrikanere på kanalrumfart, hvis du forstår sådan en lille en. Ups, det var nok ikke den smarteste joke. Og her er det sidste rum, vores dejlige omklædningsrum. Er det bare mig? Eller virker alle herinde lidt? Lidt hvad? Ja, du ved. Lidt bøssede. Hvad fuldt snakker du om? Der er sgu da ikke nogen her, der er bøsse. Altså, nu har ham den klamme skaldede mand over i hjørnet givet mig nogen ret klamme blikke. Niller din klamme homo, kan du så skrive? Det her er en bøssefri zone. Jeg troede sgu da, at du sagde, at der ikke var nogen bøsser her. De fuskende homounger vil også godt, at de ikke må være her, men de kommer hele tiden op ad toilettet. Jamen dog. Homo 1 og homo 2 kan I så gå tilbage til jeres fuskindceller. Du skal satme ikke kalde mig for homo, dit fuskindpansersvin. Hvad sagde du, din lille homo? Kan du så komme her, dit fuskindpansersvin? Du skal satme ikke kalde mig for et pansersvin. Sug min fuskindpind, din fuskindretart. Selv. Jeg sagde jo, at du var bøsse. Så lukker du kraftigt mor. Hey drenge, der er gruppekram i badet. Åh nej, hvad fusk er det her? Nej! Niller, du skal ikke tage dine bukser, gæld.